Del din skærm i to, så du kan se to eller flere åbne programmer samtidig. Jeg vil gerne vise dig, hvordan du kan få program til at fylde halvdelen af siden. Det gør du ved, at du bruger genvejstasten Windows og en piletast. Det kunne for eksempel være venstre piletast, så vil det fylde halvdelen, det vil sige venstre halvdel af skærmen, eller hvis du brugte højre tasten, som er tretallet, så vil den fylde højre halvdel af skærmen. Du kan også bruge piletasterne op eller ned. Vinduet vil fylde halvdelen af skærmen i den retning, du peger. Alternativt kan man så i nyere Windows-versioner bruge knappen til maksimering. Her er et eksempel. Jeg har Word i venstre side af skærmen, det er den derovre. Og så har jeg mit Teams-møde i den anden side af skærmen. Det er den her. Word, der har jeg selvfølgelig brugt Windows og så pilen mod venstre for at få den derover. Og tilsvarende har jeg med Teams-møde brugt Windows-tasten og pil mod højre for at få den over i højre side. Det betyder, at jeg nu kan arbejde i Word samtidig med, at jeg følger med i mit Teams-møde.